kan bare udsejle ind her. Hvad siger du? Vi sejler 14 sømil i dag, det vildeste. Og det er ude til den nye... Det er den længst væk af de to bugter. Okay. Det lyder lidt anstrengende. Ja, det lyder godt. Ja. Ja, vi lænser nu derude med 4,5 knob. 5,3. 5,3 bliver det korrigeret til. Og man må sige, det er jo behageligt på sådan en lidt større båd, end det vi er vant til. Fordi man kan jo samtidig, selvom der er god bommefar og sådan noget, så kan man jo stadigvæk sidde med sin morgenkaffe, og den vil som ikke falde på gulvet, selvom vi bommer. Så komforten er stor og dejlig. Ja, men der er jo meget pænt her. Gitte, det kunne du sådan set godt få i med dit teleobjektiv, det her. Ja, og så måtte vi lige starte lidt motor, for ellers har vi ikke strøm til at køre i de elspillene. Batterierne har det ikke så godt derinde. Nu har du den der situation, ingen luft. Ingen luft. Ja. Nu skal vi lige have slækket det der derovre. Giv nu. Ja. Mere nu. Ja, det skal fremad. Det skal meget, det kan du roligt køre langt fremad. Sådan noget der. Ja. Ja, vi lænser nu derude med 4,5 knob. 5,3 bliver det korrigeret til. Og man må sige, det er jo behageligt på sådan en lidt større båd, end det vi er vant til. Fordi man kan jo samtidig, selvom der er god bommefar og sådan noget, så kan man jo stadigvæk sidde med sin morgenkaffe, og den vil som ikke falde på gulvet, selvom vi bommer. Så komforten er stor og dejlig. Ja, Gitte, nu må du godt komme op, efter at have klaret opvasken. Og jeg er i nogenlunde tækkelig tilstand med bukser på, og jeg har sågar også fået børstet tænder. Hvad? Det var jo noget. Ja, ikke? Ja, men det er jo for øvrigt tirsdag i dag, og vi er jo på vej op mod
stadigvæk op mod Mallorca, og vi tænker lidt, at klokken er kun 12:30, og vi tænker lidt på, hvornår, om vi skal gå ind og i bugten her. Bugterne. Det ser jo ganske fint ud med badestrand og både der ligger besværligt beskyttet og det gør det lige om lidt. Nå. Det var den langsomme udgave.